Lasse Krogh 1-1 mod et første divisionshold. Hvor tilfredse er man så i Vanløse? Ja, jamen, så er man rigtig tilfreds. Altså, vi spillet nogle lidt slårige træningskampe hjemme i Danmark, så det var dejligt at spille en god træningskamp, hvor jeg synes egentlig, at vi i perioder af kampen spiller fuldt på niveau med Næstved. Er det den forskel, der skal være i dag på første og anden division? Jeg synes, i momenter af kampen, så synes jeg, at de presser os rigtig godt og sidder... Ja, de har i hvert fald en halv time, hvor jeg synes, de sidder rigtig tungt på det. Så der er en forskel, men jeg synes også, i sidste halve time af kampen, der er vi fuldt på højde. Så der var ikke lige en stor niveauforskel.